bedre start på dagen findes ikke. Udover chili-nødder. Udover chili-nødder. Godmorgen venner. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Jeg befinder mig stadig på Fyn. Jeg er stadig i gang med at passe min mors hus. Passer ikke helt lige nu, der befinder mig. Lige nu der befinder jeg mig på under uret med my one and only my love. My love. Som fyldte 25 i går. De fejrede det med brunch på Børsen, hvor jeg også var for en uges tid siden. Det kan jeg meget. Ja, nej, og det er præcis, hvor jeg også var for en uges tid siden for at fejre min egen fødselsdag. Så skal jeg ellers bare hygge her i løbet af formiddagen. Jeg er lidt forvirret lige nu. Jeg fik det forkerte ben ud af sengen, kan jeg godt mærke. Så tror jeg, jeg skal have noget mad. Det er det, der er i vejen. Jeg har ikke fået nok væske og eller mad. Det er faktisk kritisk. Det er friskpresset appelsinsaft. Det var jeg ikke lige forberedt på. Det er da meget lækkert. Ja, det er sygt. Beklager den lettere kaotiske start på vloggen, venner. Men altså, nu har vi fået spist noget brunch, og vi har bevæget os ind i Only, fordi Christina har fået en kjole i fødselsdagsgave, vi skal have byttet. Og så er planen ellers, at vi lusker lidt rundt i byen. Jeg skal have købt en fødselsdagsgave til Asta, det er Christinas datter. For det, jeg havde købt til hende, var der en anden, der gav hende. Og der kunne Christina jo passende hjælpe mig med at finde lige det, hun død og manglede. Jeg kan også smile op. Præcis. Går det bedre med kjolen nu? Hvad vil jeg gerne vise? Kan du se? Jeg vil gerne se din BH. Wow! Er det en flot BH, eller? Det ja, det synes jeg. Den er pæn. Det var jo sådan set Christina, der skulle ind og bytte en kjole, men så faldt jeg lige over det her sæt, og jeg har let efter et sæt. For det ejer jeg jo ikke. Jeg har jo ikke ret meget tøj i venner. Men lige bliver lige så prøve det. Det kan jeg mærke. Ellers så kommer jeg til at lægge søvnlys i nat. Og det gider man heller ikke. Jeg synes, du er god. Det føler jeg altså kan noget. Især farven. Jeg fik sendt den stakkels only medarbejder ud efter tre forskellige størrelser og stod i prøverummet. Du ved hvor længe, men endte faktisk med at købe selv. Det var stort. Det var ret stort, økonomisk og ansvarlig af jeg ved. Og jeg har også en pakke med tøj på vejen, så du gerne skulle komme i dag. Altså stadigvæk. Jeg synes det er flot. Jeg tager sejren. De små sejre, de er vigtige. Vi tager dem. Det gør vi. Skal vi finde en gave til din datter for mig? Ja. Jeg giver Asta noget malehalløj. Og en kjole har jeg fået besked på. Og du giver åbenbart også Asta noget nu. Jeg giver åbenbart også en kjole. Ja. Og så har jeg en lille krise over, at hun på et tidspunkt bliver så stor her. Men vi er glade for, at hun hører det. Ja, og det er rigtigt. Alternativet er jo værre, kan man sige. Der blev brunchet. Jeg fik købt en gave til Asta, og Christina fik shoppet en lille smule. Jeg afholdt mig fra at købe andet end det show, jeg valgte til Asta. Til gengæld så har jeg en pakke liggende, jeg lige skal hente på vej hjem. Og så skal jeg også lige have handlet, for der er lige et par små ting, jeg mangler her til weekenden. Putte min kæreste, til de er der måske tænker, hvem? Kommer til Fyn i dag og sover her weekenden over, for han er bryllupsfotograf og har et bryllup i Jylland. Og det er lidt nemmere, at han kører fra Fyn i morgen tidlig, end at han kører fra København i morgen tidlig. Så det bliver hyggeligt, og det skal lige have købt lidt ind til, så vi kan hygge lidt og endelig se Stranger Things igen. Det er jo en kæresteserie, vi ser sammen, og jeg har ikke set Stranger Things i en uge, og jeg har abstinenser, skulle jeg helst sige. Så nu vil jeg få trykket på speederen, få handlet, få hentet pakke, og så skal jeg hjem og have klaret lidt arbejde og lidt andet praktisk, inden at jeg bliver genforenet med min kæreste, som jeg ikke har set siden i, ja, det er en uge siden i dag. Hold da op. Det bliver dejligt. Har man handlet, hvis ikke man laver et grocery haul, når man kommer hjem? Det tror jeg ikke, man har. Så det skal jeg lige have. Jeg var i Føtex, og lige så snart man træder ind af Føtex's døre, bliver man mødt af en køledisk med en masse skiveskåret frugt. Og så jeg de her vandmeloner og tænkte, dem bliver jeg simpelthen nødt til at have. 15 kroner, synes jeg ikke, var så galt, og jeg hader at skære vandmelonen. Så sådan, this is perfect for me. Så havde de her protein shakes fra Arla på tilbud med chokoladesmag, og de er faktisk virkelig, virkelig gode, så dem har jeg også lige købt et par stykker af. Jeg har købt en pakke popcorn, for jeg er afhængig af popcorn, så dem kan jeg simpelthen ikke leve uden. Heller ikke bare en enkelt uge, hvor jeg padede min mors hus. De havde Ben & Jerry's på tilbud, en bøtte til 50 kroner, og det er jo billigt. Så har jeg købt sådan en Stay Strong med jordbær lime smag, for den synes jeg er den bedste af dem, de har, og de var også på tilbud. Jeg har købt sådan nogle universal renseklude. Det synes jeg bare er meget rart at have. Og så har jeg købt nogle rejer. For jeg skal være lidt kreativ her i min mors køkken. Hun har jo overhovedet ikke de samme ting, som jeg plejer at have på lager. Og omvendt, så sådan, jeg tænkte, rejer kommer man langt med. Det kan man lave i en omelet. Det kan man blande op med nogle ris. Det kan man faktisk også lave pastaretter med, hvis man vil det. Så det var dagens fangst. Og så var jeg også lige inde og hente min pakke fra Sesti, som vi lige kan unboxe sammen, inden jeg lufter hunden fra. Hvis man kender mig bare en lille smule, eller følger tilnærmelsesvist regelmæssigt med her på kanalen, så ved man, at jeg elsker Sesti. Alle mine smykker næsten er derfra, alle mine ringe er i hvert fald, min halskæde og også de fleste af mine øreringe. Og faktisk så er den kjole, jeg er iført i dag,
også racistisk. Lidt pudsigt, faktisk. Derfor blev jeg selvfølgelig nødt til at have noget for deres sommersale, for der er rigtig mange ting derinde. Jeg har været lige ved at købe flere gange, altså lagt ting i kurven, ombestemt mig igen, lagt ting i kurven igen, ombestemt mig, da. Kender I det? Men da jeg så, at der var sommersale, så blev jeg nødt til at have de items. Jeg ved ikke, om der stadig er det, når den her video kommer op, men jeg kan lige linke til det, der i pakken her, hvis nogen skulle være interesseret. Let's go. Jeg har bestilt to ting fra sidste. Jeg har bestilt et par bukser. Sådan et par camelfarvede habitbukser fra Anne Pleikrups kollektion med sidste. Jeg har også blæseren til, så jeg tænkte, det kunne være mega nice at have som sæt. Bukser er altid lidt svært i forhold til størrelse, synes jeg, fordi nogle gange er jeg en large, andre gange er jeg en medium. Og i dag, da jeg stod på et tøj only, der var det en small, jeg havde på. Så sådan, jeg synes, det var virkelig svært at finde ud af, hvad størrelse jeg skulle bestille. Så nu har jeg prøvet medium, og så satte jeg på, at de passer. Og så har jeg bestilt en sort, almindelig langarmet trøje også. Eller nu siger jeg almindelig. Den har bare skuldre og er virkelig, virkelig flot. Nok om det. Jeg prøver det på, og så kan I selv bedømme. Nu har jeg fået tøjet på, og jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvorfor jeg er så forelsket i især trøjen. Den har de her bare skuldre og går rundt op om nakken, og jeg synes, den er så flot og mega feminin. Og så har den de her sådan lidt puff-agtige ærmer. Jeg håber virkelig, at I kan se det for jer. Den er beautiful, og jeg var faktisk også lige ved at købe den i hvid, men jeg var bange for, om den blev gennemsigtig. Så nu er jeg gået med sort, og jeg kan bare mærke, at jeg kommer til at elske den. Bukserne her, jeg tror, jeg skulle have haft den i large. Jeg kan sagtens slukke dem, men de sidder meget tight. Jeg var bare bange for, om en large blev lige stor nok, fordi man ikke kan have et bælte i, og jeg kan ikke snuppe, når bukser bliver ved med at falde ned. Men de her, de er også lige til den lille side, synes jeg. Og jeg tror ikke lige, at sådan nogen som de her kommer til at give sig. Så jeg skal lige tænke i buks. Trøjen beholder jeg uden tvivl. Bukserne kommer jeg også til at beholde. Spørgsmålet er bare, om de skal byttes til en large i stedet for. Det må jeg lige mærke efter med mig selv. Ellers er de ret fede, og de passer nemlig til blæseren fra Anne Pleikrups kollektion. Jeg kan lige prøve at tage dem på. Jeg synes bare, at sådan nogle suit sets ser møje fede ud, så derfor blev jeg nødt til at eje bukserne til. Nu tror jeg i hvert fald, at jeg skal have luftet to hunde. De tripper lidt og er ret utålmodige, og så skal jeg lige have klaret en lille smule arbejde, inden at min kæreste kommer og holder mig med selskab i weekenden. Og jeg glæder mig virkelig meget til at se ham. Klokken er blevet lidt over 7, og tiden er gået med arbejde og med hundeluftning. Og inden for et kvarters tid skulle min søde kæreste gerne være her, så det glæder jeg mig helt vildt meget til. Og jeg tænkte, at jeg ville slå ventetiden ihjel. Vil lige hoppe i bad? Shower time. Se, hvem der er kommet. Snot for kølet. Pissefuld og... Pisse svimmel og få for at købe en juice til sig, så er der ikke engang noget tilbage. Jeg synes faktisk, det er en smule træls, at du kommer ind, og så brokker du dig bare. Ja. Nu vil jeg fandme se Stranger Things, jeg har ventet en hel uge, mand. If only you could make a deal with God. Nu står du bare stiger i købskabet. Du ved, din kæreste ser dårligt, når det her det er arrangementet. Hvorfor går du ikke ud og henter dine briller? Det er stadig langt væk. Synes du stadig, det er langt væk? Når man er vant til 65 tommer på sådan en arm sådan her, så bliver man altså en lille smule farve. Eller blind. Så blev det morgenen efter, og det går op for mig, at jeg fuldstændig har glemt at lave en afslutning, så den kommer her. Tusind tak, fordi at I har set med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, må jeg meget gerne give et kæmpe like. Og hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv genforenet nede i kommentarfeltet. Og så håber jeg, at I har lyst til at abonnere til min kanal, hvis I gør det allerede. Og at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej.